över till Sverige och till då friheten. Från den svenska sidan sträcktes hjälpande händer ut och nästan alla danska judar undkom förintelsen. De kunde återvända när kriget var slut och fortsätta bygga en framtid här i Danmark. Och detta för att väldigt många människor visade mod och tog ställning. Det fanns miljontals judar runt om i Europa som aldrig fick den chansen. Idag är det bara några kvar som var med och upplevde det som hände. Ni som minns och varit nära ondskan. Ni som den dagen och många andra under dessa mörka år kände skräck som ingen människa ska behöva göra. Någonstans, någon gång. Att veta att man själv, ens vänner, ens nära och kära utsätts för hat. Att det finns någon som faktiskt vill förinta en. Det är både fruktansvärt och faktiskt helt obegripligt. Om än i den stunden förfärligt påtagligt. Idag tror jag tyvärr att väldigt många människor tänker att det kan inte hända igen. Man tänker att det kan i alla fall inte hända här. Men då ska man minnas de människor som idag drivs på flykt runt om i världen just nu, just i denna dag. Inte på grund av vad de har gjort utan på grund av vem de är. Så ser det fortfarande ut. Man hade kunnat hoppas att människan hade lärt sig mer. Men ibland är det så tydligt, så påtagligt att så inte är fallet. De senaste åren har kalla vindar blåst genom Europa. Högerextrema partier kommer in i maktens korridorer igen. Och i vissa fall är det så fruktansvärt historielöst så att man till och med kan vara uttalad nazist och bli invald i en folkvald församling. Vi är inte vaccinerade. Det är en lärdom vi måste dra. Kampen är inte över och vi måste fortsätta bekämpa antisemitismen, rasism och fascism i alla former, alla tankar och idéer som dyker upp. Och jag är övertygad om att vi bäst bekämpar detta genom att erbjuda dess fundamentala motsats. Vi måste orka stå upp för mer öppenhet, mer tolerans och fler utsträckta händer. Vårt arbete är inte avslutat, inte på något sätt. Det måste förnyas för varje ny generation. Vi som har hört historien berättas från ögonvittnena som är kvar. Vi måste fortsätta prata med våra unga och berätta, föra vidare historien. Berätta och vara väldigt noga med att markera alla människors lika värde. Alltid, alltid, alltid. Vi måste fortsätta vara en trygg hamn för människor som kom till oss, som kommer till oss. Ett öppet och generöst samhälle där alla får plats. Där alla får möjlighet att skapa sig en framtid. Minnet av vad som hände får aldrig tyna bort. Ikväll, den 1 oktober, minns vi tillsammans. Men vi får aldrig, aldrig glömma. Tack för mig. Det gælder kun den korte stund.
Jødeforfølgelserne ude i Europa skulle komme til Danmark, men det gjorde de. Mine forældre flygtede til Sverige sidst i september 1943. Far og mor var overbeviste om, at vi to drenge ville være mest sikre her i Danmark, og at de efter kort tid kunne vende hjem til os igen. De overlod ansvaret for min 11-årige bror Arthur og mig på 7 år til Bittengade, som var min mors gamle skolekammerat og bedste veninde. Og hun fulgte os modigt igennem hele forløbet, til og også vi måtte flygte til Sverige. Bittens to døtre, Ulla og Birgitte, og et barnebarn er til min glæde her i aften. Under falske navne, jeg blev kaldt Erik, blev vi to brødre fulgt til den katolske kloster i Roskilde, hvor vi kunne bo og gå i skole. Jeg kan huske, at jeg fik lov at gå med op i tårnet og ringe med klokkerne. Efter en uges tid som nye elever i klosterskolen, turde man ikke beholde os. Vi kom derfor i skjul et par dage hos familien Sejersen. Faren var overlæge på Roskilde sygehus. Fra lægefamilien fulgte Bitten os til Slagelse kloster. Men den 18. oktober, efter 3 uger i skjul, bragte hun os med toget tilbage til København og videre til den katolske sakramentekirke på Nørrebro. Her ventede kirkens hollandske pastor, han hed Van der Stok, som var en god bekendt af min far. Van der Stok havde organiseret alle vores opholdssteder og flugtruter undervejs. Vores beskyttere fandt, at det var for farligt for os at blive i Danmark, og sammen fuldtes tante Bitten os ud til Dr. Dick her i Dragø. Hun havde skrevet 2 papskilte med vores oplysninger, som vi havde om halsen med et stykke sejlgarn. På mit navneskilt står Jan Norden bedes sendt til Bernhard Aronsson Halmstad, hvor hans forældre venter. Om en måneds tid bliver de 2 originale navneskilte vist på det særlige udstilling på det jødiske museum i København. Hjemme hos Dr. Dick fik vi lidt at spise, og vi børn fik også noget til at berolige os før afrejsen senere på aftenen.
Vi måtte ikke kende navnet på skipperen eller båden, for ikke at røbe noget, hvis vi skulle blive stoppet. Ved en højtidelighed for 10 år siden, i anledning af 60-året for redningen, bekræftede skipperens søn over for mig, at Elisabeth K. dengang under krigen havde set nøjagtigt ud, som jeg huskede det. Efter vi var kommet ombord her på Elisabeth K., blev vi studet ned i lastrummet. Der var helt mørkt. Men pludselig blev der tændt en tændstik, og vi opdagede, at en tysk-jødisk flygtning allerede lå gemt i stemplen. Han havde været en af de meget få jødiske flygtninge fra Tyskland, som ikke var blevet afvist i Danmark, og altså nu også blev reddet i sikkerhed i Sverige. Sejladsen til Lindholm tog nogle timer. Ved ankomsten blev vi indkvarteret i en skole. Den lokale rabbiner så vores navneskilte og satte os næste dag på et tog til Halmstad, hvor vi blev modtaget på stationen af vores forældre. Vores mor skriver i barnets bog efter hjemkomsten til Danmark. Vi vidste gudskelov intet om deres farefulde tur, men var selvfølgelig overlykkelige over at få dem godt herovre. Dagen efter vores ankomst blev jeg indlagt på Halmstad Lazaret og lå temmelig syg i 14 dage med en blodforgiftning. Tre generationer, i alt 14 medlemmer af vores nærmeste familie, som var flygtet fra Danmark, boede først sammen i et sommerhus i Simlångsdalen, cirka 30 km uden for Halmstad. Senere blev familien spredt i alle svenske byer, mens mine forældre, bror og jeg forblev i Halmstad. Vores hjem i hele flygtningetiden var et stort udstillingsvindue i en kontorejendom på Bredgatan. Min bror og jeg sov sammen i en mindre alkove. Rummet, som stadig eksisterer, husede ofte flere tilrejsende gæster, som måtte sove på gulvet, for der blev også plads til en baby, for min lille søster blev født 7 måneder efter flugten til Sverige. Opholdet i Halmstad var faktisk en rigtig god tid for mig. Vi fik en masse dejlige venner, men én svensk familie fik et specielt betydning for mig. Familien Svensson, som havde et beskedet husmandssted i Marhus. Alle mine skoleferier blev tilbragt ude i skoven hos dem, hvor jeg kunne nyde det frie liv i naturen. Kontakten er bibeholdt, også i forbindelse med glæder og sorger. Da jeg skulle tage afsked med mine svenske venner før hjemrejsen i 1945, fik jeg lov at plante et egetræ på min yndlingsfiskeplads ved elven. Som en erindring om en tid i Sverige, det blev kaldt Jans E. Og en servitut påbød fremtidige ejere at passe godt på træet. Det fredede træ blev plejet og beundret og besøgt af os, og vores venner og familie. Indtil for få år siden, da selv de bedste natureksperter ikke kunne redde det fra en sygdom. Nu vokser adskillige stiklinger, som de senere danske ejere tog fra Jans E og plantede ud, så det blev mange egetræer på taget. Men ejerne gemte et lille trækævle til mig, som jeg fik med hjem til Danmark, da jeg kom for at se det for 10 år siden. Jeg vil nu citere min mors ord fra min hverdag i Halmstad. Jan taler perfekt svensk, hollandsk, men han er meget urolig i skolen og godt vild. Jan og hans venner, Claus, leger altid sammen, men så er folk her i Halmstad også nervøse for at gå på gaden.
Jeg kan huske, da vi hørte fredsbudskabet i radioen fra BBC i London. Allerede 6. maj drog min far, som var i den danske brigade, til Danmark, mens min mor først 30. maj med os tre børn rejste hjem med toget til Helsingborg og færgen til Helsingør. Og først ved hjemkomsten blev det klart for mig og min far, der stammede fra Holland, at hele hans store familie, med undtagelse af en søster med mand og børn, var omkommet i Holocaust. De overlevede gjorde nøjagtigt, som Anne Frank-familien havde gjort. De gemte sig på loftet over deres firma i Amsterdam. Tak, fordi I ville lytte til mig. Og tak til Dragør By og Museum. Bevare mindet om den store indsats, der blev gjort herfra for at redde jødiske landsmænd for 70 år siden. Som politikeren Finn Rudaisky, der ligesom jeg blev reddet herfra, som dreng netop skriver i lokalavisen. Familierne i Dragør, fiskerne og de mange andre hjælpere kan være stolte over at deres familiemedlemmers menneskelighed. Tak. Gå ombord på Elisabeth og sejle ud på Øresund, sådan som han gjorde dengang som en lille dreng. Og det har selvfølgelig en meget stærk symbolsk betydning.